så står vi foran en TAP T-B, som de hedder. En grøn fætter, var lige ved at sige. De laves i gul, de laves i grøn, de laves i grå, og de laves egentlig også i hvid. Med de her farvede kanter. Og er man til noget, der er lidt specielt, så er det bare en super god vogn. Altså, den er speciel at se på, og den har en ekstremt lav egenvægt. 550 kg vejer de, plus det udstyr, der nu altså er tilkøbt i dem. Så sjov vogn er det. Og vi skal lige ind og kigge, hvordan de lige ser ud. Der er lige valgt et stort trappetrin til den her. Men sådan ser det ud fra siden af også. Ganske flot og smart med de her grønne farver, og hvad de ellers har af forskellige farver herinde. Betrækket i dem her er sådan lidt blålige og lidt brunlige farver der. Det passer meget godt sammen med gardiner og inventar og hvad det ellers er. Ryglænet på selve sengen herovre, det kan lægges ned, så der bliver en stor dobbeltseng. Så har du nogle overskabe i bagenden også. Den har det, den skal have af udstyr, altså varme, den har køleskab. Vi har fået den hjem med varme og køleskab. Det er sådan en udstyrspakke, man køber, det kan I læse ind på vores hjemmeside derinde. Den har det, den skal have vand, og den har gas plus køl, varme. Den har et skab herinde også til ting og sager, både til at kunne hænge op på bøjler. Der er også mange, der bruger dem til at lige at sætte et tørkloset ind. Den har som sagt ikke, eller den har ikke et toilet, og det vil være en fordel at have et toilet med, hvis man lige skal op om natten eller lignende. Men så kan man altså have det herinde her. Der kan også tilkøbes, jeg har ikke set det selv endnu, hvordan det ser ud, men sådan et toiletarrangement, som så skjuler sig inde i selve sædegruppen hernede, hvor man lige kan på en eller anden måde tage et toilet ud. Eller også så tror jeg, det er, ja, jeg er faktisk meget i tvivl om, hvordan det egentlig ser ud. Jeg ved, der kan fås noget originalt hertil i hvert fald.